Ja, undskyld, hvis mikken den er lidt høj nu. Nu har jeg det, det her det er tredje gang, men jeg tænker bare lidt, at jeg går live på YouTube. Ikke om særlig lang tid siden, ikke om særlig lang tid. Altså, det skal sådan så 10.40 vist, og så burde jeg vist, og så går jeg live der, sådan lidt 11 eller 12, så kommer en af mine venner. Så ja, der kommer ikke facecam med på, på livestreamen. Så ja, vi ses, hej! Ja, jeg gad virkelig godt af den der fade, så, nej, den der kanbit. Så hvis I sender den, eller donerer den til mig i virkeligheden, så skal I nok lige få mit Skype og sådan noget, så nogle ting, så vi lige kan fikse det. Eller så køber jeg den bare, min ven, altså, det er lige meget. Og så ses vi bare i livestream, og så ruller vi i afsnitten. Hej, hej.